Fine Deutsch lavede endnu en flot fuld pull, og der er i hvert fald ikke noget problem med at få slaget over op i den anden ende, kan jeg hilse at sige, over på banen 2. Bane 2, der er det Red Devil fra Tyskland. Nej, det er sgu da... Det er Red Evolution, må det være. Vi skal se, hvad heldige Rocket Science fra Holland kan have i guld op. Det fortæller laseren om lidt. Super træk af HB Rocket Science 97